Hej, og velkommen til Frøbjerg Ungdomsteaters opsætning af All Shook Up. I dag er vi bag om scenen, ja. Eller vi er faktisk foran scenen på en gang. Foran scenen, ja. Som du kan se, så er der nogle dansere, der er i gang med at øve nu. Og i vores program, der blev spurgt om nogle spørgsmål. Jeg fik faktisk spørgsmålet, hvad der var min yndlingssang. Og det er lige den, de er i gang med at spille nu. Det er vel en skos, og I kan jo komme ind og se, hvorfor jeg synes, at det er den yndlings.